Hej, mit navn det er Susanne Søndergaard, og jeg er stifter og ejer af Teen Trivsel. Jeg er uddannet ergoterapeut og har derfor en særlig viden om børns nervesystemer og sansebearbejdning. Og jeg har en stor passion for at hjælpe teenager i mistrivsel. Jeg har selv mærket, hvordan det kan være udfordrende at finde ro og balance, både hos mine egne børn, men også i særdeleshed på min egen krop. Og derfor så ved jeg, hvor vigtigt det er, at vi sammen skaber trygge rammer for unge, der kæmper med at finde ro og glæde i hverdagen og alle dens aktiviteter. Teen Trivsel blev skabt med et klart formål at hjælpe børn og unge, der oplever at gå rundt med et overbelastet nervesystem og udfordringer med at bearbejde omgivelsernes rigtig mange sanseindtryk og ikke mindst store forventninger til præstation. Det er børn og unge, som oplever fysiske symptomer som f.eks. ondt i maven, hovedpine, søvnforstyrrelser, overtænkning, social tilbagetrækning og mange andre ting. Jeg hjælper med at finde styrken til at komme tilbage i trivsel ved både at ruste barnet mentalt og kognitivt, men også ved at se på omgivelserne. Og jeg har mulighed for at udarbejde sanseprofiler i de forløb, hvor det giver rigtig god mening. Jeg har selv mit kontor placeret her i Herning, men har skabt en Teen Trivsel mentoruddannelse, som har givet mig muligheden for at samarbejde med et landsdækkende team af stærke fagpersoner, som i øvrigt så også har gået igennem min mentoruddannelse. Det vil sige, at man kan finde mine partnere rundt omkring i Danmark. Man kan også finde dem her på hjemmesiden, og så kan man vide, at vi har et stærkt fagligt fællesskab, hvor vi giver hinanden en vigtig sparring på forskellige problemstillinger. Og vi modtager løbende ny undervisning og viden. Jeg arbejder for at skabe et sted, hvor unge føler sig set, hørt og forstået, uden at skulle forholde sig til det offentlige system. Jeg samarbejder rigtig gerne med både kommuner og skoler, og jeg bakker altid op om kommunale tilbud, når de giver mening for barnet. Jeg tilbyder altid første session helt gratis, og der udarbejder jeg en handleplan, som beskriver, hvad jeg kan hjælpe med i netop jeres situation. For at jeg har overskud og god tid til alle mine klienter, så har jeg naturligvis begrænsede pladser. Men måske så kan jeg finde en anden dygtig Teen Trivsel mentor til jeres familie. Jeg er her for at hjælpe, så måske ses vi. Hej.